Jamen, velkommen til en samtale, hvor jeg er blevet sat stævne, eller har sat stævne. Tre personer, hvoraf jeg kender Mads Pelsvig. Ja, hvad må du? Og lige har mødt, vil du lige sige? Ja, Rasmus. At du er Rasmus? Jeg hedder Rasmus. Jeg er mye. Ja, og vi sidder her i dag i Rasmus' atelier og... Ja, i baggrunden kunne se nogle billeder. Ja, det er ikke mere til det, det er udstillingssted. Udstillingssted, ja. Hvor jeg har lavet en udstilling. En slags showroom, eller... Ja, ja. Præcis. Og vi har også med os i dag... Edwin, ja. Og jamen, vi kender jo hinanden fra JJK-partiet. Og det der, jeg har mødt Rasmus, og også faktisk Mads. Og så Mads har også sat os i stævnen her, ja. Og vi har da i hvert fald et par emner, vi godt lige vil snakke lidt om. Det er en ufattelig mærkelig tid, vi lever i. Det kan vi vist roligt blive enige om, ikke? Selv hvis man ikke ved, hvor i mærkeligheden består. Og det kan vi jo sige, at det gør vi måske, men måske gør vi ikke, fordi vi hele tiden er undersøgende på, hvad pokker der foregår i den her verden. En af de ting, der har i hvert fald undret mig meget, det er sådan på den verdenspolitiske scene. Og det går cirka 3 år tilbage. Der skete altså noget meget, meget mærkeligt over på den anden side af Atlanten. Der valgte de en præsident, som amerikanerne skiftedes til at hade og knus elske, og resten af verden mere eller mindre blev tvunget til at hade, vil jeg sige, mere end knus elske, fordi det vi hører, når vi lukker op for medierne, så hører vi enten noget, der er lettere kritisk, neutralt, til fuldstændig nedrakkende på, hvad der foregår derovre. Ikke? Han er sådan, Donald Trump snakker vi selvfølgelig om, er på mange måder blevet sådan et hadeikon. Og så tænker jeg, hvad pokker var der lige, der skete der for 3 år siden? Hvad var det, der blev kørt i stilling, og hvad er det, der bliver reageret på? Hvad siger I? Har I et bud på det? Det har vi nok alle sammen, ikke? Men er det egentlig, vil lægge ud? Jamen, ja, altså den her udstilling, som vi måske får klippet ind senere, den har blandt andet også nogle lidt modificerede, måske nok sådan Trump signs. Og jeg har da... Hvad skal man sige, i kunstsammenhæng er det måske oftest tilfældet, at man har den der automatiske reaktion på Trump, at man selvfølgelig hader ham og så videre, men her i den her udstilling er det egentlig, at han er med som en som et positivt indslag, eller skal man sige, så jeg har ikke ligesom den samme automatiske reaktion, men ja, hvad var det der skete? Det var jo også lidt crazy at følge med i. Der var i hvert fald ikke Trump der overkørte i stilling, kan man roligt sige. Nej, det kan man ikke sige. Han kom ind fra sidedøren. Han var the dark horse against all odds, eller hvad skal man sige? Han havde 3% estimeret 3% chance for at vinde, eller hvad var det, de der sagde man polls sagde. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Men ja. Nej, men så der er nogen der ser det som en smuk sådan anomali, eller en smuk ting, der kunne ske. Mm-hmm. Jeg hører dig til at tænke, at det var en meget positiv ting, men det kan vi jo godt... I hvert fald, uanset om man mener, det er negativt eller positivt, så må man sige, det er ikke, det er bestemt underholdende, det er bestemt spændende, det der sker. Ikke? Man kan ikke lade være med at have en mening om det. Nej, nej. Man kan ikke lade hånd om det. Ikke rigtigt. Nej. Ikke rigtigt. Jamen, jeg er helt enig. Altså, men det, mit eget indgangsvinkel til Trump var faktisk, at på det andet tidspunkt, der var jeg meget sådan optaget af noget arbejde, da jeg arbejdede i Tyskland, og var selvfølgelig orienteret omkring det, men var egentlig meget, så meget Trump, og på den måde, han blev projekteret i mainstream-medierne, som den her lidt showman og den lidt tossede kandidat, som han er jo ret easy at frame den vej. Altså, det må man jo også sige, at han har personligheden til at han hurtigt kan blive framed i en vis retning. Så mit eget indgangsvinkel til det var på et tidspunkt, hvor jeg ikke havde så meget tid til at studere, hvad der egentlig skete i medierne. Det var faktisk på et tidspunkt, hvor at, jeg tror, det var i omkring primærvalgene, hvor han går på et interview på en alternativ medie, hvor jeg altid har fulgt med i alternativ medie, en der hedder Alex Jones,
og havde egentlig ikke sådan rigtig tunet ind på, på hele den valgkamp, fordi vi havde nok om ørerne i mit arbejde eller noget. Men i det interview kunne jeg så bare se, okay, det her det er jo virkelig en virkelig ikke traditionel politiker, eller ikke politiker, altså vi har med at gøre med. Og der begyndte jeg at tænke, okay, hvis han kan gå på et alternativ medie som Infowars, så er der et eller andet her, der er interessant. Og det var faktisk der, hvor jeg begyndte at pay attention til den her lidt gale mand, altså som igen, fordi jeg havde ikke tunet ind på det. Og der må jeg bare sige, at jo mere jeg egentlig så tunet ind på, hvad der egentlig skete, jo mere interessant synes jeg, at det hele det tegnede sig til at blive. Så det var faktisk min egen indgangsvinkel til Donald Trump. Og jeg må faktisk have det om, jeg havde aldrig hørt om manden, altså selvom han var kendt i USA, men det havde jeg faktisk ikke. Nej. Jeg havde faktisk ikke kendt noget til ham, så jeg kom sådan helt, du ved, en helt unknown omkring, hvad det egentlig var for et fænomen, ikke? Og kunne så tydeligt se, da jeg begyndte at tune ind på det her, at ja, okay, der er et eller andet her, som der er nogle interesser her, som er interessant at følge og ikke følge, og hvordan måde han bliver framet på. Så det er sådan min egen indgangsvinkel til fænomenet, som jeg egentlig ville kalde Trump, fordi han er et stykke for sig selv, kan man sige. Ja. Hvis ikke du Mads dengang i 16? Ja, jeg kendte jo godt til Trump, ikke? Ja, det er det. Han har lavet med business deals, og han havde også nogle tv-shows, The Apprentice og så videre. Så han var sådan en showman, en mand, en levemand. Godt kunne lide hurtige damer, hurtige biler, og store huse, og store både, og high society. Og han skrev en bog, hvordan bliver man millionær? Okay. Ja, det gjorde han faktisk. Sådan en håndbog i, hvad nogle hurtige tips til, hvis du vil lave nogle penge. Men han, det som man i hvert fald kan sige, det var jo, at alle medierne på den her Fox News, de promoverede jo stenhårdt Hillary Clinton, og det er politisk korrekte, alle der var for Hillary Clinton, også vores egne medier i Danmark. Og hvor kommer han fra, hvordan kan han så lige pludselig vinde, og man så jo den her kæmpe folkerejsning, vil jeg næsten kalde det, hvor han jo optrådte til fulde fodboldstadion, hvor der var kø i 4 timers kø udenfor, og som regel kom der dobbelt så mange, som der kunne være på stadion. Men Hillary Clinton, hun kunne ikke fylde et gymnastiksal. Seriøst, hun kunne ikke fylde et gymnastiksal under valgkampen, når hun rejste rundt. Så det er jo helt klart, men man ved, der var valgsvindel med Bernie Sanders og Hillary Clinton, hvor Bernie Sanders jo vandt alle de, det var det her valg inden, om hvem der skulle være kandidat for demokraterne. Og der ved man, at Bernie Sanders valgte alle de valgkredse, hvor der var paper ballots, altså hvor der var et fysisk bevis. Og Hillary Clinton vandt alle de steder, hvor det var en computer, der afgjorde en stemmemaskine, ikke? Og der har man regnet ud, en eller anden professor har regnet ud, det er sådan et eller andet med sandsynligheden for, at det kan lade sig gøre. Det er noget med et 7-tal, og så 19 nuller bagefter til en. Det var noget med 16 hele valgkredse, der, hvor man siger, at der var nok ikke helt rent tavlige. Og det er, hvis for vidt jeg er orienteret, så er det både indrømmet senere, plus den kvindelige formand eller næstformand for DNC, en med amerikansk baggrund. Donna Brazil? Hun havde godt en lidt kraftig ældredame. Ja, hun var ude og indrømme, at der var valgsvindel, ikke? Og det var aftalespil. Så der er ikke nogen tvivl om, at der var valgsvindel der, og det var så stor en overraskelse, at Trump vandt for dem, så de har helt sikkert også lavet valgsvindel. Og jeg mener, at det, at Trump han vandt, det var sådan, har jeg hørt mig frem til, at det var de her 6 svingstater, hvor de simpelthen har stoppet stemmemaskinerne. Fordi hvis du måler på folkelig opbakning på de her valgmøder rundt omkring i landet, så burde Trump jo have vundet med 80% mod 20% sandsynligvis i virkeligheden. Der er det reelle tal været. Der har selvfølgelig været New York og Californien, hvor der er en masse lefties og liberale, som er demokrater, uanset hvem kandidaten er. Men altså, der er ingen tvivl om, at der var valgsvindel, men de... Og det var derfor, det var sådan en stor overraskelse for du så journalisterne. Det var en fornøjelse at se journalisterne på Danmarks Radio. De stod der, altså alt helt deres skript, alt hvad de havde planlagt. Det var fuldstændig, det var til wing it, som det hedder på engelsk. Det var en fornøjelse at se, vil jeg sige. Det kan jo godt forklare en del af reaktionen. De så det simpelthen ikke komme.
og da det ramte den lige mellem øjnene, så anede de ikke, hvad der var, der ramte den. De anede ikke, hvad de skulle stille op. Så begyndte de at tale om hvad hedder sådan nogle forsikrings... Altså, der var ansat i FBI. Der var nødt til at lave nogle ting, som forsikrede, at okay, nu bliver han så præsident, men kan han ikke lynhurtigt komme ud af det igen? Og så, det er så rent faktisk det, vi har set i det forløbende 3 år. Ikke? Først kørte de en maskine i stilling med Russian Collusion. Samarbejde, samtale med russerne. Må man ikke samtale med russerne? Hvornår er det blevet forbudt i øvrigt? Og så, de bankede helt... panel op med masser af jurister og alle sammen, jo, det er Clinton-folk, ikke? Og Robert Mueller. Hvor kommer han jo fra? Hvor kommer det navn fra? Det er tysk. Engelsk skulle det jo staves Müller. Jeg synes, jeg har hørt det navn før, en gang i 30'erne. Ja, han har tysk oprindelse. Et rygte sagde, at det var rent faktisk Heinrich Müller, tidligere Gestapo-chef, den har jeg også. Der er hans slægtning. Ja. Her er vi så ude i noget rygtedannelse, og vi indrømmer det. Et andet rygte, jeg måske vil føre til Tors, det er rygtet om, hvordan det kunne lade sig gøre, at han kom til. Det var simpelthen rygtet er, at det var US Navy, specielt den hele militæret, men specielt US Navy, som stod bag Trump. At man ville have republikken tilbage, respekten for grund for Constitution, the American Constitution, for det at drain the swamp. Altså som han også selv lovede i sin valgkamp, han ville drain the swamp. Det er som om han har fået det her mandate. Og jeg synes næsten, jeg kan huske fra den ene dag til den anden, hvor han ændrede stil, fordi i starten af hans valgkampagne, hvis I husker det, så kunne han jo næsten ikke sige mere idiotiske ting. Altså han sagde, at han løber sig ud til det totalt med alle, og lige pludselig, 4 måneder før, så begynder det at være sammenhængende, det han siger. Han begynder at have planer, han begynder at have idéer, han begynder at have visioner, han begynder at optræde sig som den statsmand, som vi har set ham være lige siden. Så der tror jeg simpelthen, at han til at begynde med har han været en af de mange 20 kandidater, der bare skal være der, fordi en token, altså ligesom du har en Mike Bloomberg, som skal stille op for alle demokraterne, mener jeg, men sådan, altså alle mulige rige mænd, der bare stiller op, fordi så skal der være nogen at vælge imellem. Og der har han bare opført sig fuldstændig åndssvagt, fordi han vidste, at han ikke blev valgt alligevel. Og lige pludselig, så kunne man se, at der skete et eller andet. Det kunne næsten sige, den dato, der begyndte han at opføre sig som en statsmand. Og der tror jeg, at han har simpelthen fået benet. Hvordan vi tror, vi kan dig ind, Trump. Er du med på den? Så jeg tror, at han har lavet en aftale med dem. Og det er jo så der, hvor jeg håber, at noget af det her video skal snakke, drejer sig lidt om. Det er jo altså den her diskussion. Er Trump, er han bad boy? Ligesom alle de andre præsidenter, hvor de bare marionetter, som udfører globalisternes og banksternes agenda. I virkeligheden en del af et oprør, et folkeligt oprør, startet af militæret. Er det et militærkup, hvor han er kommet ind og vil drain the swamp? Det er jo sådan de to hovedargumenter, der er. Så er der jo så det tredje argument, som ikke nogen snakker om. Og det er jo, det kan jo godt være, at han virkelig er god, men han bare ikke kom igennem med det, fordi Deep State er altså meget stærke. De har nogle meget dybe lommer. Altså de der globalister og banksters, som har eget pengeskabelsen, de har jo rigtig mange penge til at bestikke folk for. Så der er jo de tre, der er jo faktisk ikke kun de to, hvor du enten siger, at han er kollaboratør, og han er frimurer og Illuminati og alt muligt andet, og han er ligesom alle de andre, eller han er sat ind og det er et statskup, men der er jo den tredje. Det kan jo godt være et militærkup. Hvor det bare ikke vinder alligevel. Så der er jo tre scenarier, som jeg ser. Ja. Men jeg kan støtte på noget rigtigt selv omkring det her med, hvad det egentlig er. Trump, han er måske virker til at være en del af omkring tiden, måske om det er et coup eller soft coup. Og der vil jeg gerne tilfælde noget, du lige nævnte lidt tidligere her, omkring om der var election fraud med omkring de der stater der. Det var det, de snakker om, at Homeland Security var jo inde og stoppe de her det her election fraud, som gjorde, han rent faktisk kunne vinde. Det var det, har jeg nemlig også hørt, og det tyder jo på, at der har i hvert fald måske været en militær operation i gang på det andet tidspunkt, og faktisk sikrede, at han faktisk også blev valgt, faktisk. Så det synes jeg er super interessant. Og det leder så også i forhold til det spørgsmål, okay, men hvad er det så præcis, hvorfor har de valgt at gøre det her? Fordi rygtet siger jo også, at selvom Hillary Clinton måske skulle have valgt, så har han aldrig blevet indsat som præsident.
Fordi så var det måske, der var sket et rigtigt militærkup. Altså, så de prøvede at se, om de ikke kunne tage det, altså du ved, in the ballot box, ikke? Jeg har en helt ny teori. De ville i hvert fald ikke have Hillary Clinton ind, ja. Fordi så var de sikre på, at så kom de ind i bodybags i tusindvis. Mm. Ja. Mm. Ja, du kunne starte 3. verdenskrig, mener du? Ja, jeg mener, Hillary Clinton var designet, hun var spottet ud, hun var kørt i stilling. Og okay, hvem støttede op om Hillary Clinton? Det gjorde hele det, som nogen har kaldt for The Deep State, og hvad så det? Det er den her mosaik af interessenter i en udenomsparlamentarisk styring af USA. Ikke? Det var hele... Det var sandsynligvis også dele af militæret, fordi militæret er ikke bare en indenfor. Militærindustrielle kompleks. Men især efterretningstjenesterne, ikke? Som jo har korrumperet USA lige siden, at de blev skabt i, jeg mener, i CIA. Det er jo, der snakker vi 47, og NSA, som er sådan lidt ambivalent, ikke? Og FBI, som jo, hvad skal man sige, der er rigtig mange gode... folk som i the rank and file, som de kalder det, i de menige trækker, ikke? Men når det kommer op i toppen af den her organisation, der har vi jo set det netop med sådan en Kobe og sådan nogle ting der. Okay, efterretningstjenesterne. Wall Street var helt klart interesseret i en Hillary Clinton kom ind. Kort sagt, globalisterne, kan man sige, var interesseret i det, ikke? Hele datamafiaen og hvad hedder det? Big tech. Kompanierne var interesseret. Flyindustrien, altså der er nogen, der har kaldt USA for The United States of, hvad hedder det, Lockheed. Fordi Lockheed har været inde så mange gange og pille ved staten der, ikke? Så alle de her store spillere har, altså, hvad kan man kalde det, Deep State Mafia. Det er jo en mafia-bevægelse, vi snakker om her, ikke? Plus en hel masse andre mellemregninger inden for folk, der var interesseret i human trafficking, organ trafficking, drug trafficking, weapon trafficking, illegal ud- og indvandring og kokain mod våben og alle de her ting, som USA har været berygtet for. Ikke? De var alle sammen, jeg glemte medierne. Alle medierne, stort set undtagen måske lidt sådan af Fox der, og der har været... Alex Jones selvfølgelig, han er jo ikke mainstream. Nej, alt media, Breitbart også. De kørte hele Hilton i stilling, og de tænkte, det her, det kan bare ikke gå galt. Hvad kan gå galt? Alle, der blev smidt milliardbeløb efter det, kan flopsætte sig. Ja. Hvad gør de så? De står der med en stor rød næse og aner ikke, hvad de skal stille op i. They never thought you would lose. Hvad sagde du? They never thought you would lose. Nej, det gjorde de faktisk ikke. Og det virker meget panisk, det de så gør efterfølgende. Ikke? Først var der den der modder-ting der, og så kører de jo nogle nye tiltag i stilling, og de giver ikke mening nogen som helst anden. Hele det her Ukraine-væsen der, det er jo en hel historie for sig. Altså, og vores hukommelse, amerikaners hukommelse, er ikke særlig lang. Og måske kan man ikke tale om hukommelse, måske har de aldrig vidst, at det var rent faktisk US neocons, der indsatte en neofascistisk, neonazistisk regering i Ukraine, for at trænge ind i, jamen altså, du har verdens bedste landbrugsjord, du har en masse guldreserver, du har... bagdøren direkte ind i Rusland. Du har jo et Ruslands fødested, Kiev, ikke? Altså det er selve sjælen af Rusland, ikke? Plus du har en fattig masse korruption, som er mulig at bruge, ikke? Og så har du de her sleeping cells af gamle nazister, som simpelthen sad der og lige ventede på, at nogen kommer og brugte noget. Det er så det, vi har set med en vicepræsident, tidligere vicepræsident og nuværende præsidentkandidat, som har meget, meget svært ved at redde sig ud af de her beskyldninger. Ikke? Og så tænker jeg meget på, det som de gør, alle dem her, alle Donald Trumps interne fjender, det er, at de projicerer hele tiden. Alt det, som de selv har gang i, det er det, som han jo har gjort. Nå nej, det har han ikke. Jo, så er det noget andet, han har gjort. Ikke? Og det er alt sammen projektioner. Det er meget mærkeligt, ikke? Man ser i hvert fald en systematik i den måde, at de projekterer, altså at det, de selv har gjort til at handle om det, han gjorde. Det samme med det her Russian collusion.
Ja. Der kan man jo også sige, det er jo rent faktisk de andre, der havde kollideret med Rusland. Der var de, som vi siger, der var nogle uranium, ja, der lige skulle en tur til, til nogle ikke så heldige stater. Ikke? Så det er helt sikkert en taktik, de bruger, og de bruger meget effektivt, fordi de sidder på det her apparatur af mainstream-medierne til ligesom at kunne sende det her propaganda og misinformation ud. Ja, og hjernevaskbefolkningen, han havde sagt. Altså helt konkret fik Clinton Foundation 145 millioner dollars gave fra Rusland. Og det fik hun lige efter, at hun havde, som Secretary of State, begavet udenrigsminister, skrevet under på at godkende et salg af 20% af USA's uranium til Rusland. Hvis ikke det er collusion, at du sælger ud af din uranium til den fjende, som de selv proklamerer, de har, ikke? Så ved jeg ikke, hvad det er, og så prøver man, du prøver lige at projicere det over til. Og iranerne fik noget af det, og kineserne fik også noget af det, ikke? Uran, så man kan sige, fløj, jo, kontanter. Der har vi alle de udenlandske interessenter, som har købt sig ind i at være interesseret i en bestemt præsident, som de vidste ville være samarbejdsvillige med de ting, som de ønskede. Kineserne, det er helt kapitel for sig. Jamen altså, Clinton Foundation er jo pay for play. Altså, man kan også bare se helt, hvis man går ind og ser på de overførelser, de har fået, og hvordan de har fået, da hun ikke var præsident længere, så er jo ligesom gået helt lodret ned. Altså, det var ligesom med nogle masse gamle traders, og det var sådan set en eller anden guru, der bare, hvad kalder man, dead swarm. Du ved ikke, altså, jeg ved nærmest, ikke? Det er jo bare gået en vej, ikke? Og det giver jo også nogle indis af, at ja, okay, så har hun stoppet med det, eller hvad? Clinton Foundation, så der er helt sikkert nogle ting, der har været ikke at gå efter deres plan. Sådan en dame som Clinton der har jo været, jeg vil sige, og hendes mand, der er muligvis ikke den forbrydelse af den grovere karakter, som de på en gang ikke har begået, og på den anden side ikke er blevet knaldet for. Og det er jo egentlig en underlig ting, og det har jo et eller andet at gøre med udskiftningen af magtapparatet, brik for brik for brik, helt tilbage fra netop Kennedy-mordet. Kennedy-mordet var jo netop et statskup, altså, vil jeg sige. Man mener for eksempel, at under Jimmy Carter startede det her SERCO, ikke? Altså Senior Executive Services, hvor nu er der over SAS, 5.000, du tænker på, ja. Ja, hvor der er over 5.000 statsansatte, som ikke kan fyres, og som får ligesom 20, 30, 40, 50, 100 gange mere i løn end alle andre. Altså de får million dollar bonusser hvert år. Og de, og Obama han satte altså yderligere, altså jeg tror halvdelen af dem, Obama har sat ind. Så en af årsagerne til, at Trump ikke er lykkes med så meget, det er blandt andet, at der sidder nogle mennesker i de mest magtfulde nøglestillinger i USA og saboterer det. Vi kan bare blandt andet se det her med muren. Trump har givet ordre om at bygge den mur, han har givet ordre om det simpelthen. Og det bliver ikke gjort, for det bliver simpelthen saboteret af hele systemet. Og det er en af de ting, der er så svært i dialogen i Danmark omkring, er Trump good eller bad, det er, at vi tager udgangspunkt i os selv, som man jo ofte gør. Vi tager udgangspunkt i vores eget system, hvor det er meget centralistisk i sammenligning med USA. USA er totalt kaotisk, totalt decentraliseret. Der er så mange players, der er så mange, der agerer på vegne af USA lige nu. Så det er, at han har ikke lige så meget, mange handlemuligheder, som man ville have, hvis man for eksempel var statsminister i Danmark og havde en flertalsregering. Så har man meget større handlekraft, end Trump han har. Det kan vi tydeligt se. Så en af årsagen til, at vi snakker i dag her, det er blandt andet ligesom for at have en lille kompensation omkring det her. Fordi i Danmark har du har jo alle dem, der er hjernevasket af fake news, Danmarks Radio, til at tro, at Hillary Clinton, hun er også så god, når hun beviser, et hver, der har bare, altså, det er en skændsel, at du kan være journalist, og ikke fortælle om alle de kriminelle handlinger, hun beviseligt er skyldig i, ikke? Og så har du dem, som så tror, at Trump derfor er slem, ikke? Men så har du alle dem, der tror, han er god, ikke? Vi skal ligesom have den her på bordet, vi skal prøve at se, kan vi komme noget nærmere, fordi, altså, min konklusion indtil videre er jo, at vi ved det ikke endnu. Vi ved det ikke, fordi man kan jo sige, at han har lovet at gøre en masse ting, men han har ikke gjort det. Og det faktum, at han ikke har gjort det, er det så bevis på, at han er bad, ligesom alle de andre, ligesom Clinton? Eller er det fordi, at han er i gang med det, men han er ikke lykkes med det endnu? Og det er ligesom
nogle af de, den vinkel, jeg håber... Er du sikker på at, ligesom at dræne svampen, svampen, ja. Dræne, hvad hedder det, ja, ja, ja. Sumpen helt, sumpen, ned, helt ned til bunden, så kan man sige, nej, det har han ikke gjort, men man må dog sige, at vi, og det er jo egentlig ting, som også amerikanske medier jo har meget, meget svært ved at forholde sig til, at der jo faktisk er en lang bullet point liste af ting og sager, som han rent faktisk har gjort. Altså, når du tænker på den amerikanske økonomi, så er der altså arbejdsløshedstallene, forholdene for, altså han har gjort en del for amerikanske landbrugere, og altså alle de ting, som demokraterne, det er de prik ligeglade med, fordi det, som er en del af deres fodringskanal, det er netop the philosophy of misery. De skal have ulykke og nød og undergang, fordi det er det, de fodrer sig selv med. Det er det, deres vælgere. Det er derfor, de har benyttet sig af for eksempel sorte vælgere, som de, mens de har fucket det fuldstændig op, så har de regnet med, at de stemmer nok på os. Mm. Fordi det er jo den her offerrolle mekanisme, som er en del af den her... Hvad skal vi kalde den? Trotskistiske eller kulturmarxistiske måde at behandle mennesker på, ved at gøre dem til offer. Der. Jeg tænkte på, det var derfor, jeg at spørge dig, Rasmus, når jeg tænker på sådan en som Hillary Clinton, og vi kan bare tænke på en Bill Clinton, jeg ved da i hvert fald, at han havde ca. 130 voldtægtsanklager rullet op. Men de blev ikke, de kom ikke igennem, fordi fru Clinton, hun var inde og tog de her vidner og forurettede folk på livet, ikke? Mm. Og altså perversiteter og seksuelle overskridelser, så tænker jeg jo på, at de var jo også lidt flyvende frem og tilbage til en bestemt ø i Karibien hos en Jeffrey Epstein, ikke? Det er, der var noget flere. Og jeg kan sige, du har skrevet lidt nogle små, hvad skal man sige, sidekicks der på din billeder der. Ja. Titlerne har ligesom skrevet på. Ja. Hvad er det med ham der, Epstein der? Der var meget med ham måske, ikke? Ja. Men jeg kan starte med at sige, sådan, titlerne, alle der er fire malerier her i udstillingen, ja. Det er alle sammen en titel, som på den ene eller anden måde ligesom spiller på det der meme, som man kan kalde det, der ligesom opstod her i sensommeren, da han blev anholdt. Nej, det opstod jo først, da han så blev slået ihjel i fængsel. Hvornår var det? Det var så i november. Den må vi lige have en rigtig dato ind. Du siger, at du blev slået ihjel. Ja, mm-hmm. Ja, ja, præcis. Det var rigtigt. Begik selvmord, selvfølgelig. Det var det, han gjorde i sin celle. Men, eller blev fjernet, så han befinder sig et andet sted og måske slet ikke er død. Altså, der er tre hovedteorier der. Jo, præcis. Og det er alt sammen teorier, for der er ikke fremlagt nogen beviser for, at han begik selvmord. Tværtimod er det sådan... Det er kamerane, det er du jo. Det er så... Der er ligesom så meget, at der er så... altså forfald. Men folk, der har to hjerneceller, der kan sige... Stadigvæk, ikke? Ja, det var det, der var så flot faktisk ved den der nyhed, hvor man har skudt på selvmord og kom frem, eller i hvert fald, at han var død. Det var ligesom, at der var lige sådan et vindue på, hvad, 48 timer eller sådan noget, hvor alle ligesom kunne være konspirationsteoretikere, ikke? Ja. Selv folk, som man ikke nødvendigvis tænker sådan, så, nå ja, det der, det var alligevel for groft. Men så, lige så stille, så kommer der forskellige historier i medierne og sådan noget, ikke? Og så, som du sagde, så glemmer man det og så videre, ikke? Og så forsvinder det, ikke? Men det, jeg synes, der så er så fint ved det, det er ligesom, at det der meme der, som så har kørt på Twitter og på Instagram og alle mulige andre steder, og ligesom efterhånden er kommet ud til ude i virkeligheden på sådan i slutningen af en eller anden forskellige live broadcasts, særligt i USA selvfølgelig, det er jo, at den der, at befolkningen eller almindelige mennesker som os og andre som er sådan borgere og tænker sådan en lille smule selvstændigt, ligesom holder det der meme kørende, fordi det er en historie, der er så vigtig, at vi ligesom at vi ligesom fatter, at den er vi altså ikke færdig med endnu, selvom de ikke snakker om det i verden. Og man fatter måske også, at den der historie med sådan en perv der, der misbruger en masse meget unge kvinder, som de siger, ikke? Mm. Der er meget mere i den, ikke? Der er en helt stor blackmail-ting i det. Der er en helt stor
Der er et helt stort blackmail-system, hvor der er en hel masse, og der er jo en engelsk royal person, der er kommet lidt i klemme her, fordi han har lidt svært ved at lyve for åben skærm, ikke? Det må man sige. Jo, det virker til, at det er systematisk, at det er den måde, det har fungeret på, netop som et blackmail-system, at kunne holde folk i skak og så videre, ikke? Så, ja. Så jeg tror, det er meget så. Det er nok meget større. Så der er virkelig noget quid pro quo her, ikke? Du får en fornøjelsestur på en ø. Til gengæld, som man siger, når man giver fanden i en lillefinger, så kommer han i over morgen og skal have hele armen, ikke? Og det er vel måske også derfor, at vi ikke er kommet længere med den her sag der. Der er så mange stopklodser, ligesom når Mads, du nævner de der SES-typer der, ikke? Stopklodserne i systemet, ikke? Ja. Jo, præcis. Ja. Nu hentede du lige bare snakket om det der med, at de har været ude at flyve Clinton der også. Men ja, det er jo, altså, de står der jo i de her flight logs, og det kan være ske folk, der ser den her video, ikke nødvendigvis er klar over det, men der er sådan nogle flight logs, som altså er officielle logs, som piloter skal holde, hvor Bill Clinton altså står 26 eller 27 gange på de der flight logs. Og jeg tror heldigvis, de står officielt i hvert fald på 6 eller der omkring. Ja. Og så kan man nok også komme ud til den her på andre måder i øvrigt, men så det er bare en vigtig pointe. En mærkelig ø, som i øvrigt bliver lukket fuldstændig ned. Jeg ved, hvad var det, We Are Change her var det er rigtigt, ja. Crashet der for nylig, og sammen med Jeff Berwick, som du jo også kender, det havde et hurtigt crash på øen der, ikke? Og kunne godt mærke, at det var nok ikke der, de skulle opholde sig. Men alt var ligesom lukket ned og forsejlet, og hvad fanden er der foregået der, ikke? Vi ved det jo ikke engang. Men sandsynligvis noget, der er i samme periode så vi jo en hvad kan man kalde det, sexkult, der blev mere og mere trækket op i New York, nord for New York, Albany området der, hvor hele New York jetset løb, kommer jeg tænker på det der Nexium, som vi i øvrigt har tråde, alt har ligesom små ubehagelige tråde. Ja. Her var der en leder af den her kult der, jeg lige glemt, hvad han hedder, hans navn kommer her, havde jo personlige venskab med den kanadiske præsident. En mærkelig regime, vil I ikke sige det lige i øjeblikket? Hvad fanden foregår der i Canada? Er det et socialt eksperiment? Er det et grænseoverskridelses eksperiment, de har gang i det op i lige i øjeblikket? Ja, det er jo sådan min. Jeg ved det ikke. Men jeg er Nexium, som også var som ligesom kom inden, og som nærmest var sådan en form for, sådan lyder grotesk i den her sammenhæng, men sådan en form for appetizer i virkeligheden til noget af det her, der ligesom er kommet til senere. Det var ligesom sådan en... Og det er noget, der også er kommet lidt op i medierne. Jeg kan huske, at jeg læste også nogle få artikler herhjemme om det og sådan noget, men ellers ikke noget... Altså, det får ligesom ikke lov til at snowball, eller det får ikke lov til at... Nej, det kommer ikke rigtig op i... Så må man kigge efter det andet sted. Der var jo en person, der dukkede op i den her Nexium-kult der. En billig luder, hvis vi bare siger det direkte, hun var så ikke så billig, fordi hun kostede $10 million, som hed Stormy Daniels, som viste sig at være med med kulten med de her tatoveringer, de her brændemærker, som de gav de her seks kvæl, som de havde i den der kult der, ikke? Ja, fordi Trump han fik også en tur. Det er det, ikke? Ja. Så der er alle muligheder, altså, når man hiver i det her, den her svamp, hvad har vi der? Nej, den har jeg ikke lige set komme med der, ikke? Men i forhold til alt det med Craig Epstein, da vi så det udrullet nu her, da han først bliver arresteret, og han så senere er lidt lige dræbt af ham selv, eller noget, det er vi jo nogen, der har fulgt med på, nogen, der kalder det Deep Web, omkring en vis anonymous blogger, er der nogen, der kalder det, hvor det faktisk var allerede tilbage i 2017, hvor der blev snakket om, at det her Epstein var nok en ting, man skulle holde lidt øje med. Mm. Og vi er i hvert fald nogen her, der har fulgt lidt med der faktisk. Og ser det igen, når vi har hele den her diskussion med, er Trump good eller bad guy? Så virker det i hvert fald til, at i hvert fald lige omkring Epstein, der er det, man kalder future proof past. Altså der har været nogle indicier af, at det her det kommer til at blive udrullet. Og så er det sådan, det er ligesom det, vi ser unfolding stille og roligt. Også omkring The Royals over i Storbritannien med den her prins Andrew, har været en del af det her. Og det synes jeg er interessant at også tage med i hele den her diskussion af, når vi snakker om det her med, hvad er Trump, og hvad er det for nogle
mekanismer, der er bag det hele, som mange af dem her, som nok kommer til at se det her, de nok ikke har den dimension med, som i hvert fald nogle af os her har med i hele det her billede af, hvor vi er på vej hen, og hvad er det egentlig, der sker med det her Epstein. Det er du ret i. Det er du ret i. Altså, ja, absolut. Fordi der må man sige, der, jeg var ikke så overrasket over, at det kom frem. Jeg gik faktisk bare og ventede på det. Altså, og så synes jeg, det var vildt, at nu kom det så frem, ikke? Og det synes jeg, det giver i hvert fald nogle indicier af, der er et eller andet i gære, som er meget interessant at følge, og som personligt giver mig forhåbninger om, at den der swarm, den er ved at blive drænet. Men igen, som vi har snakket om, det er en kæmpe maskineri, det der. Det er mange, mange årtiers, hvis ikke mere endnu det, altså regime, eller hvad vi kalder det, system, der skal dismantles på en eller anden måde. Jeg troede tilbage til starten af forrige århundrede, altså overtagelsen af den amerikanske såkaldte nationalbank, der er, og det er et emne, som selv analytikere i USA har lidt svært ved at få styr på, hele den der engelske forbindelse. Ja. Hvad laver det britiske efterretningsvæsen? Hvad er deres interesse i det? Nu kom du til at sige, hvad hedder det, CERCO. CERCO er jo egentlig et britisk netværksforbindelse, der har placeret folk i det amerikanske system. Men er det samme med SAS? Det er ikke det samme som? Nej, SAS er jo de der senior executive services. Ikke? CERCO er det her firma der, og nu kan jeg huske, hvad det er et akronym for, ikke? Men det er i den grad en storstilet britisk, og det går helt tilbage til, hvad skal man sige, hele det der roundtable. Ja, nu sidder vi også omkring rundt på her i dag, men det er ikke det samme rundebord, som vi sad om med helt tilbage fra det britiske establishment og The Pilgrim Society og de her etablissements ting der. Der er også, jeg mener, så breder det sig fuldstændig ud, så er vi ude i den russiske revolution, hvem havde fingrene med i spillet her, så er vi ude i 1. og 2. verdenskrig, i vis interesse bliver 1. og 2. verdenskrig i stand til det. Men altså, The Pilgrim Society var jo grundlæggende det, at okay, nu mistede vi sådan set en eller anden gang tilbage i 1700-tallet den britiske koloni derovre, som de havde regnet, skulle være. Ikke? Hvordan vinder vi Amerika tilbage til at være en slags koloni under den engelske krone, som det jo ikke engang er, for the crown er jo ikke kongehuset. The crown er jo meget mere the city of London, i virkeligheden. Ikke? Det er jo der, den enige dronningen skal jo spørge om lov for, om hun får lov til at komme ind i the city. Ikke? Så de har haft de der operationer, blandt andet CERCO, hvor de har været inde og gennemsyre. Jeg vil også sige, at det er jo et britisk efterretningsvæsen, der har lært CIA at operere sådan, som de gør. Ikke? Mm. Så, og der har de meget svært ved at snakke om. Og hvad er det lige, der dukker op her? Jamen, der er der jo en med Daniels, eller ikke Daniel, hvad hedder han, Steve. Han hedder jo Roberts Ukraine-sag. Er det Christopher Steve, du tænker på? Den Christopher Steve, ikke? En anden ting med det her med, altså, hvis Trump ikke skulle være en bad boy, hvilket han muligvis er, det ved vi ikke endnu, men hvis han er det, så er det godt nok meget besværligt at gå igennem med det her, ikke? Altså, det er helt for meget, ikke? Altså, nu var der lige for 2 uger siden Journalist of the Year fra CNN, som gik af og sagde, at han havde lavet fake news. Mm. Og så var der en der på ABC News, som blev taget fra Hot Mike. Wow. Hun indrømte, at hun havde siddet på Epstein-historien i, var det 1 eller var det 2 år? Så 3 år. Hun vidste, og hun var mest sur over, at det fik lov til at komme historien for 3 år siden. Det var hendes egne ratings, som var lige med de børn, der var fuldstændig. Og nu har jo så kongressen pålagt FBI at undersøge ABC News. Mm. De har været viden om det. Underforstået, der er altså kræfter, der ønsker, at journalister skal gøre sit arbejde, og hvis de får nys om forbrydelser imod menneskeheden, så skal de rent faktisk orientere ordensmyndighederne. Mm. Og til det formål har Trump jo også lavet 2 executive orders, 21. december 17 og 1. marts 18, hvor han går ud og laver executive order, at man skal indefryse alle værdier fra for der laver serious human rights abuses
herunder om korruption, ja. Herunder human trafficking, som er specifikt nævnt, og child prostitution, organ harvesting osv. Hvorfor skulle han gøre alle de ting? Hvorfor, altså, det giver ikke nogen mening, hvis de er i gang med at lave en new world order, hvor alle præsidenterne er marionetter og bare skal indføre det, vi ser i dag rigeligt af med lovgivning, der tilgodesætter de multinationale selskaber, og mennesket bliver betragtet som kvæg, der bare kan forgiftes i mad og i luft og i vand og i vacciner og i... Og hvorfor skal han lukke en grænse, hvor al den her trafik foregår frit og uhemmet henover? Hvorfor skulle han ville gøre det, hvis han virkelig var så slem? Ikke? Så der er en del svar, som anti-trumpisterne i hvert fald ikke rigtig kan give nogen som helst sammenhængende svar på, efter min mening. Jeg tror, igen, hvor du tror, for jeg ved det jo ikke. Mm. Altså, jeg tror, at hvis det han ikke lykkes med de ting, så er det simpelthen, fordi Deep State er jo hamrende stærk. Vi kan jo bare se det på den danske befolkning. De står jo ikke i kø for at melde sig ind i JFK, må man sige. Vi har jo flere, vi har måttet blokere, fordi de kommer med hadske og flabede kommentarer, og hvor de gentager løgnepropaganda fra medierne, som let beviseligt er løgn, end vi har medlemmer i partiet. Så det er jo ikke fordi, du ved, at folk står i kø for at kæmpe for hvad der er smukt og retfærdigt og rigtigt. Det må man sige, det er en skuffelse, det har jeg lov at sige. Jeg har sådan en sport, jeg må sige, jeg havde en sport med mig selv, nu er den blevet halveret. Når jeg kører i bil, jeg kører en 100 km i bil, sådan frem og tilbage om et par gange om ugen. Så kan man godt høre lidt radio. Ej, bilradio, det er sådan hørradio eller popradio eller reklameradio, ikke? Nå ja, så er det jo Danmarks Radio, ikke? Og ja, så var der noget, der hedder Radio 24-7. Men det havde sådan en sport med mig selv, ikke? Nu tænder jeg for den. Så tænder jeg for stopordet. Hvor mange sekunder går der, før de enten fortæller en lodret løgn, eller kører ud i et politisk korrekt emne, som lugter af politisk korrekt indoktrinering, hjernevask, styresystem ved hjælp af skyld, skam og frygt. Ja. Og der er sådan en helt vifte af emner, som man kan sige, lige politisk korrekt. Ikke? Hvad var det? Hvor mange sekunder kunne lytte, før det skete? Ikke? Altså... Under 10. Det kan jeg tro på. Ja, men det er der, vi er desværre. Altså, journalismen er død. Altså, du ved, den rigtige undersøgende journalist er død, også i et land som Danmark. Om så vil du se langt hen ad vejen, på de helt store linjer. Og det går igen tilbage, nu fik jeg ikke lige gjort det værre omkring det der med, med den her såkaldte blogger her, som jeg synes er meget interessant. Fordi det er jo blandt andet derfra, at for mange af de ting, som vi sidder og snakker om, som der sker, det der Mads nævner med den her executive order, den har man aldrig hørt om, at nogen taler op. Det er sådan en ret interessant linje. Men fordi at der er det her fænomen, som er på en side Q, nogen kalder det QAnon, som jo rent faktisk, også i forhold til efter, han ligesom har blogget og givet hints af, hvad der kommer til at ske, og ligesom hvad der sker behind the scenes, allegedly Hans Trumps fight mod det her deep state, og det er jo en backchannel, som jeg vælger at kalde det lidt, fordi jeg ser det i hvert fald fra mit eget perspektiv og min egen sådan, og bevisningen så far er, at det virker til at være en operation, som også går i tråd med det, er det en militær operation, der er i gang her. Fordi at vi er op imod mainstream media, og det er en måde, hvor de kan starte en græsrodbevægelse helt organisk på internettet, for ligesom at bypasse mainstream medierne. Og det er jo en bevægelse, den vokser, altså du kan simpelthen... I hvert fald, nu har jeg været med helt fra starten, og ligesom se i de her, det startede i 17, hvordan det, du ser flere og flere ting, der trender på Twitter og Facebook og så videre. Så i hele den her kontekst, synes jeg, det er interessant, og også lige vende det her fænomen Q, fordi igen, det er jo ikke sådan, fordi, hvad er det for en størrelse, men det virker i hvert fald til, at det er en form for backchannel til en eller anden forbindelse, som er, hvad kan man sige, kommer fra Det Hvide Hus, vil jeg sådan set sige. Det er sådan min egen take på det. Kommer direkte fra Det Hvide Hus? Eller? Ja, eller i hvert fald har forbindelse relateret til administrationen, vil jeg nok hellere sige det på den måde. Altså, det virker i hvert fald sådan, fordi den her blogger, som vi kan vælge at kalde det,
den kommer altså med nogle ret standhaftige drops, synes jeg, og interessante drops, og også i forhold til, man kan sige, hvad der nok ligger i pipelinen. Altså, nu vidste vi lidt, at det her Epstein var i pipeline, men det virker også til, at der er nogle andre ting, der kommer i pipeline, som vi jo så håber, at de lykkes med, hvis det er den, hvad kan man sige, den tangent, man går ud af, med, om de lykkes med at drain the swarm. Hvad synes du, der ligger i den der pipeline lige nu? Er der nogle... Jamen altså, umiddelbart så... Det er sådan for, hvor krystalkuglen kigger ind. Ja, hvis vi kigger lidt krystalkuglen, så synes jeg i hvert fald, at noget af det, som der rent faktisk sker i den dag, hvor det her bliver optaget her, det er, at der er den her såkaldte impeachment-afstemning over i repræsentanternes hus i dag. Og hele den der... er jo, hvis du ser fake news, DR, TV2, og hvad det ellers kalder, MSNBC og CNN, så virker jo nærmest det, at uha, det er jo en kæmpe, det bliver bare en, hvad kan man sige, nu skal han afsættes, eller nu får vi travlet op i et eller andet, du ved, selvom de måske ikke tror, han bliver afsat. Men jeg er jo af den overbevisning, at det er en trap, der er blevet sat af det her, af Trump faktisk, sådan som jeg siger, eller i hvert fald i det, den her operation, lad os sige på den måde. Fordi det, der kommer til at ske nu, det er jo, at hvis den her afstemning, som jo i hvert fald må man formode, da demokraterne sidder på flertal i repræsentanternes hus, som skal i gang til den her impeachment, det der automatisk sker bagefter, det er, at den ryger over i senatet jo. Og senatet er kontrolleret af republikanerne. Og det vil sige, at indtil videre har demokraterne kunne sidde i repræsentanternes hus og faktisk sidde og lave det, man kalder et kangaroo, altså kort. De har jo helt skidt på alle reglerne, men nu ryger den over i senatet, og så er det ligesom der, at den skal stå sin prøve, og det betyder altså, at nu kan de ikke forhindre ham i, at han kan tale hans sag med hans advokater, og med de ting, han mener, de gør forkert, eller og, har gjort og rigtige vidner. Og rigtige vidner, præcis. Mm. Og det ser jeg lidt som faktisk, at det er lidt en game changer, som kunne være i pipeline, så der kommer nogle ting frem, som mange nok ikke havde regnet med, men hvis man har fulgt det her QAnon, så har man lidt en formodning om, at der det, man kalder det lidt the year of boomerang, altså du ved, ikke? At nu kommer der altså nogle ting frem, fordi nu, de kan ikke blive ved med at gå den som en varmebrød, kan man sige. Der er mange ting, de har gjort, som vi snakkede om tidligere, at de har projekteret en masse ting på Trump, som de i virkeligheden måske selv har gjort. Og der kommer det her Ukraine-sagen jo også ind med Joe Biden, fordi rent teknisk, så kan de jo godt indkalde ham og hans søn nu til senatet, faktisk. De kan søge subpoena ham. Det sagde. Og det synes jeg, at altså, det er vigtigt. Det er vigtigt lige at sige, at kongressen har demokraterne flertal, og i senatet har republikanerne flertal. Ja. Men der er en forskel på, hvad skal man sige, pondus for kongressen og senatet. Senatet sidder med nogle ret tunge, hvad skal man sige, beslutningsmuligheder, ikke? Det er det andet kammer, og det tunge kammer, det er dem, der godkender minister og højesteret dommer, og det er dem, der sidder på det, det bliver interessant at følge i hvert fald, og det er derfor, jeg synes jo i hvert fald, hvis vi tager krystalkuglen på, jeg ser det faktisk som lidt relativt positivt nu her, fordi jeg ser det lidt, at nu kan der komme gang i andedammen faktisk, i og med, at den rykkes over i senatet formodentlig, ikke? Altså de stemmer, jeg afstemmer i dag, man kan sige, hvis de ikke impeacher ham i dag, så er det jo faktisk et totalt falliterklæring, eller hvad kan man sige, så er demokraterne jo totalt tilgængelige, ikke? Det er så er det måske, at der måske, hvis der er så mange i de demokratiske partier, der faktisk kan se, okay, det er en stor offentlig, altså det er lidt Rusland om igen, der er ikke rigtig noget i den sag, andet end de prøver at gøre det til et eller andet, som det ikke er, altså, så for mig at se, så er det i hvert fald nogle interessante ting, som ligger lige i pipeline nu her, til at jeg mener 2020 kan blive ret interessant at følge. Men altså, vi er jo alligevel mange, som er meget utålmodige, ikke? Altså, i vores parti har vi jo to camps, en som er meget pro-Trump, og en som er meget imod Trump, og det er lige nærmest nogle lige store, vi har meget, og der er i hvert fald generelt enighed om, at man synes, nu må det godt snart ske noget, ikke? Det er helt sikkert. Jeg kan mærke det forleden, der kom, hvad hedder han? Han hedder vel statsadvokaten? Er det ikke det, der hedder på dansk? AG? IG report. Ikke IG report, jeg tænker på AG, hvad hedder det, Bill Barr? Attorney AG. Han blev jo spurgt netop det der med utålmodighed for det, ikke? Hvorefter han så siger med et
smørret grin nærmest, ikke? Jamen, de her ting, de tager altså lige lidt tid. Altså, et eller andet med, tada, han laver lige lidt mere. Det kan man, og jeg bemærkede også i det. Og i øvrigt, så synes jeg, hvis man faktisk ser lidt interviews med ham, så synes jeg faktisk, at han virker til at være ret cool. Altså, han virker, ham lå de ikke om hjørner med. Altså, ham der, han virker til at være ret rart god. Og i hvert fald sådan, han lavede et interview her på MSNBC, i sådan, hvor journalisten virkelig prøvede at trap ham flere gange i forhold til, hvad er det her, ikke? Altså, og ham er det, han ved, hvad han snakker om her, og som man siger, det der med, at det er ting, der tager tid, og der er også alt det her, du får ikke mange chancer for at drain the swarm, så det skal virkelig gøres taktisk. Og han er jo ikke, han kan jo retsforfølge folk i den position der, det kan en sådan en person der, som I siger, er justitsministeren, det har de jo ikke bemyndigelse til. Det er der jo folk i den udøvende myndighedsgør, og det er der jo så en fyr i, hvad ved han, Mr. Durham, som er en decideret anklageadvokat, som har været inde og kigge direkte på efterretningsvæsenets rolle i de her ting der. Ham der, IG, den der rapport, der kom ud, Horowitz-rapporten, er jo kun en del af, hvad hedder det, DOG, Department of Justice. Han har kun de oplysninger, der findes inden for den cirkel der, ikke? Mm. Han har ikke, hvad skal man sige, kan ikke gå direkte ind i, hvad CIA og FBI. Nej, jeg tror, og det var lidt til FBI, faktisk. FBI's handling af hele det der, ikke? Og hans job er jo egentlig heller ikke, og han har jo heller ikke, du ved, altså power til en dejlig folk. Det er egentlig sådan en, der bare siger, det er det her, der sker, sådan en helt iskold facts på bordet. Snak med de nogle forskellige interessenter og sige, det, og det er sådan, det hænger sammen. Og så er det jo lidt det, man siger, at det er jo sådan, de skal bruge som precursor til, hvad der ellers kommer, ikke? Fordi, altså, jeg tror jo lige i bund og grund, så jeg troede jo, at dem, som man siger, at der er mange, der har været ret utålmodige. Altså, jeg troede jo personligt selv sidste år, at vi skulle have den her kæmpe MOAB, hvor det hele kom på en gang. Men at, og Warpops. Ja, præcis. Men er nok kommet mere frem til det der med, at for mange mennesker, de vil ikke kunne abstrahere det. Det er nødt til at komme i steps, så folk kan nå at absorbere. Plus, at hvis man flopper, og det ikke bliver, altså, hvad skal man sige, sømmet helt i bund på en gang, så har man ikke et andet forsøg. Nej, det er det. Men det er rigtigt, det er det. Man skal stå med, hvad folk tror. Folk nægter jo at tro på, hvad der reelt sker. Altså, jeg tror, du er nødt til at fængsle Hillary Clinton og fortælle, hvorfor de har gjort det. Først det er, når de så ser, hun er i fængsel, og det er et faktum, så de befolkningen nødt til at forholde sig til virkeligheden, hvordan den reelt er. Og jeg tror ikke, det kommer til at ske, før hun sidder bag lås og slå. Det nægter jeg simpelthen at tro på. Det er der, hvor befolkningen er i dag. Og det, der er det farligste ved den her Q-movement, som for mig at se, det er, at det kan være en sovepille. Altså, det svarer lidt til, at man tror på Gud og siger, jamen, der er ikke nogen grund til at være bange for 5G, fordi Gud, han vil aldrig gøre det med os. Eller den der endnu større, den største gud, vi har i Danmark, statismen. Nej, regeringen kunne aldrig finde på at gøre noget med os. Jeg tror på staten, jeg tror på myndighederne. De kunne aldrig finde på at sende et mordvåben op foran hver tredje hus. Mm. Så du har den her blinde tro, som folk har, som i virkeligheden er en form for afmagt, fordi befolkningen ikke har nok balls og tillid til sig selv og retfærdighedssans til, at de vil sige fra. Så det er jo ikke rart at indrømme, at man er kujon, dybest set. Så derfor så kan man hellere sige, at jeg tror på det gør staten for mig. Eller så kan man nu på Q, kan man gøre det samme, så kan man sige, at man behøver faktisk ikke gøre noget, fordi Q ordner det hele. De har en US Military, og det er skide spændende, og det er bare det. Så kan man læne sig tilbage. Og der vil jeg sige, som jeg ser det, altså jeg ser det, hvis det virkelig er rigtigt, at Trump er en good guy. Personligt så synes jeg, der er meget tydeligt på det, men jeg er ikke overbevist, 100%. Mm. Lad os bare sige, at han er det. Og hvis virkelig, at US Military går ind, specielt US Navy, går ind og drainer the swamp, og grund til, at de har udbygget Guantanamo Bay for flere milliarder kroner, det er, fordi de skal have nogle flere hundrede. Men det kunne jo også være
Det kan jo både være deep state, de siger, det kunne jo også være frihedskæmper, som Julian Assange, og som de har fængslet, ikke? Og Manning og Snowden og typer. Ikke? Så altså, Guantanamo kan jo bruges til begge formål. Det behøver ikke nødvendigvis være designet til Hillary Clinton. Ikke? Så for mig at se, er Trump succesfuld med det, vi håber, alle sammen håber på, han er, så er det en appelsin i turbanden. Ikke? Men vi er nødt til at kæmpe alle sammen. Det er ikke nok, at vi tror på Q, eller vi tror på Gud, eller vi tror på, at staten kunne aldrig finde på at gøre det. Vi er nødt til at forholde os til virkeligheden, som den er, og selv gøre alt det, vi kan. Men det er ikke det, med, er det, det som det, Q gør i virkeligheden, at de siger, at det er der øjnene nu, det er der er mediet nu. Det er også det, jeg mener, at Q faktisk siger til folk, at I skal bare slappe af og ikke gøre noget. Altså, men jeg er enig om, det kan være en sovepud for rigtig mange. Men jeg vil faktisk sige, at det er ikke det, der kommer ud. Det er ikke det, der bliver... hvad kan man sige, der den information, der kommer ud, synes jeg, må jeg sige, bare tage det roligt, I skal bare ikke lave noget med. Jeg synes faktisk, det er meget med, I skal undersøge tingene selv faktisk og informere. Men for nogen kan det måske godt være bare en form for underholdning, det er højst sandsynligt. Men hvis man ser YouTube op, så vil jeg ikke mene, at det er ligesom det der deres formål med operationen. En kort med det med information, meget væsentligt, som tyder på, at Q har positive intentioner. Mm. Det var den der Q-drop med, var det 2.500 bøger, der kom ud, kan I huske den? Ja. Den har jeg linket til et hav af gange. Ja. De bøger der, det er jo bare truth. Men det er en tvivlkøb, du kan vise til. Nej, det er en bogliste med direkte, hvad for nogle bøger du skal læse, hvad for nogle, der har skrevet bøger, som beskriver alle de her forbrydelser, som markerne har lavet. Men kom den liste ikke, hvis man tog deres trip codes? Ja, det er det, jeg mener, det er typisk så, har alle Q's trip codes, de er linket til super meget interessant litteratur. Okay, så kan det være det. Der var i hvert fald en dump, hvor der var over 2.000 bøger, hvis jeg husker. Men det tror jeg meget på. Ja. Men selve Q's trip code henviser til ja, tusinder af bøger faktisk, okay. Som omhandler rigtig mange af de emner, vi sidder og snakker om her. Så det er det, jeg tænker på. Det er sådan noget, der tyder på, at der er en positiv, som du siger, at de vil have befolkningen skal være klogere og ikke stole på CNN og fake news medier, men de skal læse de her ting og sætte sig i det. Det er det, som der tyder på, at det er reelt en umiddelbart sammen, helt ærligt kære befolkning. Ikke? Vi sidder her i US Navy, og vi kan se, at landet er ved at have taget over af psykopater. Men vi har brug for, at der er flere, som sætter sig i, hvordan tingene er sammen. Ikke? Og det er det, de har, altså, jeg mener, det er ret sikkert. Der er en, der hedder Jesse Waters på Fox. Han er jo faktisk her for halvanden uge, sådan med unge færre, havde en lille segment faktisk, hvor at, fordi ellers har de prøvet, og de bonkede meget de der mainstream-medier, når de har snakket om Q med en eller anden tøjse på en eller anden, bla bla bla. Men det var faktisk et meget rationelt og meget nøgternt indslag, ikke så langt igen. Men hvor at de snakkede sådan hurtigt bare omkring, hvad er Q og hvad det her er for et fænomen. Og der mente den her ekspert, eller professor, var det, jeg kan ikke huske, han var professor i. Han var professor fra, jeg kan ikke huske, men vi kan jo lægge den ind, måske hvis man lige siger. Hvor han siger, jamen, altså deres beregning, eller i hvert fald det han mente, var, at det var faktisk 10% af den amerikanske befolkning, der faktisk kendte til Q. Og 10% af amerikanerne, som synes, det var en positiv ting. Ja, positiv ting, ja. Men så kender de også til Q. Ja. Så, og det synes jeg, det er jo også interessant i forhold til 10% ud af den amerikanske befolkning. Det var den i hvert fald ikke i 2017, lad mig sige på den måde. Så det, for et så kompliceret fænomen som Q, ikke? Var det ikke først i oktober 18, at Q startede? 28. Så de siger jo, at der er i hvert fald et eller andet i gæret, og også med det, at der er flere og flere, der vågner op til det. Og i hvert fald, man kan sige, også bare sige, at Q, det er meget nørdet. Altså, det er ikke noget, man bare lige går ind og læser. Jeg har selv investeret utrolig meget tid i at prøve at forstå de her Q-drops. Det er ikke bare lige som så. Så det er nok ikke der, at man sådan bare går hen og siger, så får man ligesom det hele. Der ligger meget arbejde i det. Og det er også derfor, jeg mener, at der er slet ikke lagt op til de påhovedsdage, at vi skal bare læne os tilbage. Der er nærmest sagt til, at vi skal undersøge det her. Og det, der synes jeg er det geniale omkring den her operation, sådan som jeg ser det, det er jo, at de har sådan set ved at iværksætte en hel masse, det man kalder citizen journalism, hvor du har en masse borgere, der ligesom ligger ind til forskellige, for det er jo klart, alle de drops, vi kan ikke være over det hele. Jeg har jo specifikt været inden for nogle områder, og så ved jeg, at der er andre de såkaldte anere, som de her, som er på forskellige borgere, som ligger ned i nogle andre ting.
Og på den måde så kan du via dit newsfeed få en masse informationer af de her citizen journalism, ikke? Jo, plus at de så krydstjekker hinanden, og meget af det her foregår anonym, så det er ikke fordi folk har travlt med deres ego. Nogle gør jo også via deres egen navn, men mange gør faktisk det her anonym, hvor man kalder dem anons. Og det synes jeg, det er ret positivt faktisk. Det er en form for open source. Det er open source, præcis. Civil journalisme. Ja, præcis. Og det gør vi jo sådan set, fordi at vi er nødt til det. Ja, altså, fordi at de rigtige journalister er stoppet. Dem, der har kaldt sig for journalister, gør ikke altså. Eller får ikke lov til det. Det kan også eller får ikke lov til det. Jeg mener, der har droppet deres første job, og så ligesom har åbnet deres egen. Ja, kender du nogen? Jamen hende der, hvad hedder hun, McAllister, sådan en på YouTube, hun har lavet sin YouTube-kanal, hun har ligesom arbejdet for nogle af de store, hende der Laura Ingraham, som har sådan en show på Fox News, hun lavede det her den anden dag, lavede hun lige sådan en, var hun en, der skrev på et af de der Acorn boards, I'm on in 20, I'm gonna say farce. Altså det var ligesom en måde at sådan sige, sådan, vi er, altså der er ligesom også nogen i... Sker det også i Danmark? Det kan jeg ikke forstå. Det vil være sjovt at lave sådan en... Det er trods alt lidt sværere i Danmark, fordi det er et lille sprogområde. Ja. Så hvis du skal springe ud i Danmark, så har du... Der er journalister i Danmark, som... Det må der være, ikke? Fordi Danmark, det er umuligt. Du kan ikke forestille mig, fordi det er jo ikke dumme mennesker. Og der, jeg ved da i hvert fald... Kan jeg da godt nævne navn på et par stykker, der har stået fingre lidt ned i en websidrede. Okay. Bare sådan helt overfladisk, noget som alle kender. Der var jo et par journalister i Danmarks Radio for nogle år tilbage, som producerede en tv-udsendelse, som hed Den Hemmelige Krig. Mm. Og Den Hemmelige Krig handlede om danskes forlægninger i Afghanistan, der udleverede fanger til briterne, hvor de vidste, at de blev udsat for tortur. Så Den Hemmelige Krig... To navne, de kommer lige her, som blev fyret på forlangende af Anders Fogh Rasmussen, som var meget fornærmet over, at der blev sat fokus på, at det ikke bare var helt plingeling, det vi lavede over i Afghanistan. De blev så ansat i anden omgang af DR Doku, og den ene blev endda chef for det. Så det var en form for rituel menneskeoffring, de lavede det, ikke for lige at tilfredsstille folk. Ikke? Så der er folk, der godt ved, at der foregår ting og sager, som ikke burde være foregået i Danmark. Ikke? Men generelt vil jeg sige, at der er meget langt imellem snapsene i Danmark. Vi kunne lige runde lidt af, hvis det er okay, med at sige, nu er vi nærmer vi os jo julen, hvor vi laver et skift mellem 19 og 2020. Hvad kommer der til at ske i 2020, hvis vi bare tager det her Donald Trump-tema der? Ja. Ja. Spørgsmålet er, hvor meget det accelererer, i hvert fald, hvor hurtigt det accelererer. Genvalget, tænker jeg, giver sig selv, med mindre at der sker et eller andet. Altså nærmest med mindre, han bliver snimbjørnet. Altså jeg kan næsten ikke forestille mig, hvad ellers der skal. Altså et jordskred nærmest, ikke? Jo. Og så skal man også huske på, at der er 235 sæder i kongressen, der kommer til genvalget også. Og det vil sige, at han får med 99,999% sikkerhed flertal både i kongressen og senatet. Hvordan tager demokraterne det? Jamen, der er en del, har der ikke lige været, der er, nu kan jeg ikke huske, hvad de hedder, om vi kan eventuelt finde navnet, men der er en del demokrater for nylig, der ligesom hopper over den her. Som har fået nok. Det har været de sidste par uger. Fordi jeg kunne forestille mig, jeg mener, så brainwashed kan man ikke gøre med en hel parti. Der må være mange, der sidder med en meget, meget sur smag i munden. Der er en, der lige har skiftet parti. Ja, det er jo. Fra demokraterne til republikanerne, hvor det er en pige. Så spørgsmålet er, om det kunne få en dom effekt, eller der er flere, der egentlig tænker, ved du hvad? Nu gør vi egentlig, hvad der er mest rigtigt, ikke? Altså, og ikke går lidt uden det her partipolitiske, ikke? For der er jo også sket en form for, udover der er forsøgt en form for statskup, så er der også sket et indre kup i det her demokratiske parti. De er jo blevet kuppet af nogle folk. Altså, vi ved jo, apropos valgsvind, som vi startede med at snakke om, ikke? Jamen, der var også valgsvindet, da George Bush blev valgt. Ja, junior. Junior, ja. Ja, men jeg tror, det var hans bror, der var inde over, der var nogle florøger og så videre, ikke? Der blev svindelig det, og hvad skal man sige, på det tidspunkt var det republikanske parti jo kuppet og kuperet af en stak neocons. Ja. Som er hvad? Hvor kommer det neocons fra? Det neocons
opstod i kredsen om Leonid Trotsky, da han befandt sig i eksil i Mexico, inden han fik en issyl igennem hjernen. Så den her gruppe af neocons, de flytter sig til USA bagefter, og der er også en connection til University of Chicago og deres chef, hvad skal man sige, filosof Leo Strauss der, ikke? Så de er neo-trotskister. De går ind for det, som Trotsky gik og Lenin gik ind for, evig terror. Det er via terror, at man styrer befolkningen. De dumme kvæg. For de havde nada respekt for den her arbejderklasse der. De så dem bare som kvæg, der skulle enten slagtes eller trække en meget, meget stor vogn. Så det er med neocons, og de okkuperede det republikanske parti i Bush-æraen. Det var dem, der vi ser aktive omkring 9/11. Dem, der er aktive i de her krige, der kommer som en direkte følge, og hvor man formodet planlagt følge af 9/11. Ikke? Det mente daværende tidligere NATO-general jo. Men det var jo også en rapport, det der The Project for New American Century. Der står de jo rent direkte. Og de samme neocons er så igen aktive i hele Ukraine, statsklubs ting der, ikke? Så flytter de så parasitten, kan man kalde det, fokus til at bebo det demokratiske parti, som de nærmest æder op. Og jeg tror, ligesom alle parasitter, de har det med at aflive deres værtsdyr, så tror jeg, at det demokratiske parti, hvis det, jeg må komme med et frækt bud, de er simpelthen ved at begå selvmord. Jamen helt sikkert. Jeg deler meget samme analyse i forhold til, at hvis det er, som jeg snakker om det omkring det her impeachment, som jeg tror kommer til at initiere, når vi over i senatet, de skeletter, der kommer frem, det bliver et stort, altså, ja, det bliver jo blodbad. Men det bliver underholdende. Altså, det bliver rigtig underholdende. Så. Ja, men alle tingene er jo kommet frem, men der sker jo bare ikke noget ved det. Altså, vi ved, at Comey har jo brudt loven. Vi ved, at de andre chefer i FBI har brudt loven, de er jo ikke kommet i fængsel på det. Det er rigtig underholdende. Der var lige djævelens advokat der. Ja, altså ja, vi må spørge. Jeg kan sagtens følge, men i faktisk for at tage et Q-drop, der faktisk relaterer sig lige til præcis det, det er jo igen med, at hvor mange gange kan han gå fri? Altså, der kommer flere omgange, og det siger, okay, nu kan han ikke længere sætte fri. Mm. Det er jo det, der rent faktisk er Q's take på, at der kommer endnu skarpere charges against den her mand, for at svare på de spørgsmål til, hvorfor er det ikke, at han er kommet fri. Så man ikke bare kan sige, at det er en politisk modstander, fordi han fyrede mig. Så vil sige, der skal så meget på igen, så igen brainwash fucking, de kan ikke sige, okay, det er ikke bare én sag, han har gjort mange ting. Så det ene, fordi det kommer flere omgange, det er min analyse af det også, som følger de her køber. Det er også en strategisk overvejelse, hvis man begynder at fængsle folk på stribe op til en valgkamp. Ja. Så ved de godt, hvad de siger med det samme derovre i en gode presse. Så det skal helst ske nu her, ikke? Der må gerne komme julegave. Men jeg er enig om, at der skal ikke gå lang tid, før jeg også selv begynder at sige, nu bliver det nok lidt kritisk igen. Altså, du siger, fordi vi kan ikke blive ved med at danse rundt om i varmebrød. Det kan vi simpelthen ikke. Der skal ske noget der. Ja. Og jeg tror, det kommer til at ske i 2020, at du begynder at se det her. Det var godt, der var sket noget indfuldt. Ja, det tænker jeg faktisk også, at personligt det er noget, ja. 21. Skal vi ved? 21. Skal vi håbe om det? 21. 1, 2, 3. Saks. Og fra mørk til lys, hvor det går for mørk. Så vi kunne fortsætte den her samtale i 3, 4, 8 timer endnu, tror jeg. Med en lille frokost ind imellem og måske en enkelt øl og sådan. Det er muligt, det er det, vi vil gøre. Og vi kan ikke... Vi er måske nok kommet til at sige nogle ting, som vil vække eftertanke, måske anstød, eller nogen vil måske sige, det var da interessant. Så lidt ligesom kunne måske gøre, at sige, jamen lad være med at tro på de ting, vi sidder her. Gå lige ud og tjek det. Så. Ja. Tak for det.